Det her, det er solen. Maria spiller solen. Det her, det er jorden. Jordens rotationsakse peger altid mod nordstjernen, som vi siger, peger den vej. Det tager 365,25 dage for jorden at dreje rundt om solen. Samtidig med det drejer jorden rundt om sin egen akse, hvilket tager 24 timer, hvilket vi også kalder et døgn. Her har vi solen, og som I kan se, er jorden her. Når jordens rotationsakse peger væk fra solen, så har vi vinter på den nordlige halvkugle og sommer på den sydlige halvkugle. Vi har også vintersolhverv på den nordlige halvkugle og sommersolhverv på den sydlige halvkugle. Når jorden kommer herover, har vi forår, og rotationsaksen peger ikke mod solen, men den peger heller ikke væk fra solen. Vi har jævndøgn her, faktisk forårsjævndøgn. Når vi kommer herover, peger rotationsaksen mod solen, altså har vi sommer på den nordlige halvkugle og vinter på den sydlige halvkugle. Vi har også sommersolhverv på den nordlige halvkugle og vintersolhverv på den sydlige halvkugle. Når vi når herover, så er der blevet efterår, og rotationsaksen peger hverken mod solen eller væk fra solen. Derfor er der jævndøgn. Der er faktisk efterårsjævndøgn. Og så starter det hele en gang forfra. Vi siger, at kameraet er solen, og det her er jorden. Og når jorden er i den her position, så er det vinter på den nordlige halvkugle. Og det vil sige, at dagen er kortere end natten. Og det kan vi se, hvis vi sætter vores finger på Bornholm. Så kan vi se, at solen først står op her og går ned her. Og så er det nat resten af døgnet. Det vil sige, at det kun er dag en tredjedel af døgnet cirka. Når jorden er i den her position, så er det forår på den nordlige halvkugle, og ved forår er nat og dag cirka lige lange. Ved forårsjævndøgn er nat og dag præcis lige lange. Og vi kan se, at hvis vi for eksempel stiller os på Bornholm, så står solen op her, og den går ned her. Når jorden er i den her position, er det sommer på den nordlige halvkugle. Det vil sige, at dagen er længere end natten. Hvis vi for eksempel stiller os på Bornholm, så kan vi se, at solen står op her, og den går først ned her. Det vil sige, at dagen er 2/3 lang. Når jorden er i den her position, er det efterår på den nordlige halvkugle. Det vil sige, at dag og nat cirka er lige lange. Ved efterårsjævndøgn er dag og nat helt præcis lige lange. Vi kan for eksempel stille os på Bornholm, og så kan vi se, at solen står op her, og den går først ned her. I løbet af sommerhalvåret vil man inden for den nordlige polarcirkel, som går cirka her, kunne opleve midnatssol. Midnatssol er, hvor man kan se solen på himlen døgnet rundt. På samme tid vil man på den sydlige pol, inden for polarcirklen, som går cirka her, ikke se solen i et helt halvt år. I løbet af vinterhalvåret vil man inden for den nordlige polarcirkel ikke kunne se solen. Til gengæld på den anden side af jordkloden, inden for den sydlige polarcirkel, opleve midnatssol. Kameraet forestiller solen i forhold til jorden. Hvis man befinder sig ca. 23 grader syd for ækvator, er man på den sydlige vendekreds. Hvis man befinder sig på den sydlige vendekreds ved vintersolhverv, vil man kunne opleve ved middag kl. 12 cirka, at solen står i zenit. Cirka 23 grader nord for ækvator ligger den nordlige vendekreds. Hvis man befinder sig her ved sommersolhverv, cirka kl. 12 middag, så vil man opleve, at solen står i zenit. Det vil sige, at man ikke kan se skygge. Ved forårs- og efterårs jævndøgn vil man kunne på ækvator kl. 12 middag opleve, at solen står i zenit. Månens bane hælder ca. 5 grader mod jordens bane rundt om solen.
Vi har jorden her, og så har vi solen som astrid. Og jeg vil nu fortælle om månens faser. Når månen den er her, så vil solen skinne på månen, men fra jorden se fuldmåne. Når månen kommer herover, vil halvdelen af månen være belyst, og så vil man fra jorden kunne se halvmånen. Når månen kommer herover, vil kun den her side af månen være belyst, og derfor så vil den her side være mørk, og derfor så vil man se ingen måne eller nymåne fra jorden. Og når månen så kommer herover, vil halvdelen af månen være belyst, så derfor så fra jorden vil man se halvmåne. Jeg vil præsentere måne- og solformørkelser. Maria hun er solen, og det her er jorden, og her har vi månen. Hvis månen er i den her position, vil der være en måneformørkelse, fordi den er på ret linje med jorden og solen. Og derfor vil månen ligge i jordens skygge. Hvis månen er imellem jorden og solen, vil man fra et bestemt sted fra jorden kunne se en solformørkelse, fordi månen skygger for solen.